Jeg hedder Tue Sanderhage, og jeg er institutschef i Professionshøjskolen Metropol, hvor jeg er ansvarlig for vores lederuddannelse og vores lederudvikling. Når vi taler ledelse og kompleksitet, så er det for mig, så det, der optager mig allermest, det er egentlig at få øje på, hvordan lederen kan være i stand til at læse situationer. Ikke for at være den, der er sikker at give det endelige svar, men for at faktisk kunne være beredt til at gribe de situationer, der er, og derigennem få skabt resultater for sin organisation og for sin virksomhed. For en organisation kan være have et højt beredskab, så tror jeg faktisk, at ledelse spiller en helt central rolle, og lederrolle spiller en central rolle. De skal være kigge i pæren. De skal kunne sætte sig ind i, hvordan andre mennesker læser situationen, og hvordan de er til stede i organisationen. Så skal de med et engagement, som går ud over deres eget ego, men man kan sige, som kæmper for opgaven, faktisk kunne sørge for at gribe alt det nye i flugten. Det synes jeg tit er kendetegnende for meget af det, som hvor ledere bringer organisationer videre, det er faktisk en evne til at gribe det nye i flugten, og så give det retning først, og så give det råderum for den enkelte medarbejder, sådan som man kommer hen imod en eller anden form for ønsket mål. Læs mere om ledernes tænketank på lederne.dk/tænketank.